som Guds nåde stod. Han som leder dine byrder gang på gang, giver dig nåde på jord. Syng sang om nåden, nåde dyr og kær, som du fandt hos Jesus, frelseren engang. Om med livet skifter, han det samme er. Han der vil bevare under rejsen her. Og hvis livets håb er klart nok, og din himmel ekstra blå, syng om Guds nåde stor. Alt forvandles, du har rejst dig, du kan stå. Han giver nåde, hvor du bor. Syng en sang om nåden, nåden dyr og kær, som du fandt hos Jesus, frelseren engang. Om med livet skifter, han det samme er. Han der vil bevare under rejsen her. Han der vil bevare under rejsen her. Amen. Så skal du værsgo, eller være velkommen til at komme nærmere. Nej, hvor er jeg spændt. Jeg sidder lidt efter det ord. Det kan være, at der er nogen af jer bibelkyndige. Jeg er omgivet af bibelkyndige mennesker her. Der er noget med, at det hvor mørket og synden tager til. Der er noget med, at der bliver Guds noget så meget mere overstrømmende rig. Hvordan er det, der står? Er det sådan? Det er noget af den stil, men vi kunne godt have ønsket, at det var helt præcis formuleret, men I ved tanken. Og sådan er det. Sådan er det. Ja. Halleluja. Det havde vi nu haft. Ja, vi ikke lovet hinanden at slutte kl. 10, så havde jeg forlænget den her stund meget længe, for der er nogen, der har noget på hjertet. Og før vi skal lytte til Finn, så kommer Frida, der slår Frida. Nej, du skal lige dernede. Du må ikke komme herover. Jeg ved ikke, hvor lang ledningen er, Frida. Hvad skal jeg så gøre? Skal vi komme lidt til ham nu? Ja. Det er ikke meget, jeg kan gøre. Jo, det er fint. Okay, ja. Jamen, jeg kan bare mærke, Helligånd arbejde i mig, download i mig. Jeg kan huske første gang, jeg fik det ord download, det var til sådan en bibelstudie, og hvor det var nogle IT-folk. Så fik jeg det der download, det fik sådan en betydning for dem, og det bliver også åbenbaring for mig bagefter. Egentlig, jeg tror, at Helligånd giver det ord, for det der i tiden, for at hjælpe mennesker at forstå, hvad det sker, når Guds ånd rører ved os, og vil tale til os, hvad Jesus vil, hvad vi skal høre. Og jeg fik det derfor, at jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, men jeg fik det der ord, romantikken er ved at være over noget alvor, og at vi virkelig skal blive voksne og have en moden kærlighed til Herren, hvor at det kræver at fange hans planer og hæfte os på, hvad han har gang i. Og det går sådan dybt i mig, og jeg kan bare mærke det, hvor jeg selv kommer til kort, men min længsel efter, at Guds rige får lov til at manifesteres i og igennem mig. Og jeg tror, der er rigtig mange, der har den, at Gud arbejder sådan i rigtig mange af os til at kalde os, vække os op. Og den rystelse, der er i folkekirken, vi har jo bedt meget for den, at jeg tror, det er en god rystelse, fordi at det er ligesom, at sygdommen er kommet op til overfladen. Det, der var i mørket, nu er det kommet frem i lyset. Og det, der
så længe det er i mørket, så reagerer man jo ikke på det, fordi man har ikke set det. Men nu ser man det, og så er det vores, at netop at bede Guds vilje ind over det, og at han vender det til noget godt, for de mennesker får lov til at mærke, hvem er min Herre? Er det kirken, eller er det Jesus? Hvem er hovedet i kirken? Jeg har selv skrevet til Magnus Arin på hans Facebook, at jeg ønskede sådan, at han fik lov til at møde kirkens overhoved, Jesus Kristus. Og så kan han snakke med ham om, hvordan det var ledes. Men vi ved ikke, om han har set det, men vi beder fortsat for ham, fordi han er ikke blevet vaccineret af den religiøsitet, som vi andre har været i. Han er lige frem og kommer med de ønsker, som han har hørt i sit bagland. Og han ønsker bare, at han forstår ikke, han har ikke fået åbenbaring fra Gud over de her ting. Men det er hans rådgivere, der ikke har været Guds rådgivere. Og det må vi bare bede om tilgivelse for de præster og biskopper, som har brugt ham til at komme frem med sine egne interesser. Men vi må virkelig have Jesus sindelag, og vi er på sejrsiden, og han kan vende den her situation til virkelig noget godt. Vi må holde fast ved det profetiske ord, at vækkelse kommer i Danmark. Og det er et led i det, at mennesker bliver rystet i deres grundvold til at finde ud af, hvad er det egentlig, vi tror på. Og det må vi også spørge os selv. Er det bare godt at komme sammen? Men hvad er det egentlig, vi tror på, at vi er med i? Kan vi virkelig mærke dybt inde, at jeg er med til at være budbærer, ambassadør, hvor jeg er? For han lov til at virke i og igennem mig. Det kan være forskelligt, hvordan han ønsker at bruge os, og det er ikke, han skal ikke bruge mig ligesom dig, eller sådan er det, fordi det er forskellige områder, Gud ønsker at bruge os, men bare det er trofast, hvor vi er. Jeg får lov til at fortælle om det hver eneste dag. Fantastisk godt politik, det kan I huske, fgp.dk. Hvis I går derind, så er der en link, hvor I kan bare klikke en gang. I skal ikke finde på nogle søgeord eller noget, så vi skal bare klikke. Så kommer I ind og får den seneste program, som vi har puttet op på kanalen. Vi har en tv-kanal inde på nettet, og det er nogle gange sådan, at I kan se programmet, før det bliver sendt live, før det bliver sendt henholdsvis her i København, eller hvor I med os befinder jer. Husk på det fgp.dk, link, og så hjemme og se jer selv. I er med stort set alle sammen. Det kan glæde jer, hvis I ikke har set det. I morgen tidlig kommer der 2 gode udsendelser, hvis de sender det. Jeg har lagt lovet op for længst, men på i morgen fredag er det kl. 5:30 til 6. Og så kommer der et program mere for dem, der ikke er så morgenfrisk. Det er fra kl. 6 til 7. Men på mandag kl. 3:30. 15:30. Og hvor er det henne? Det ved jeg ikke, men det er der, hvor København-kanalen også sætter. Det er TV2. Hovedstaden, kanalen Hovedstaden. Det er nemt. Nu skal du til, ellers når vi det. Jeg skal starte med at nævne noget af det jyske, som Niels Peter Finne på. Det er egentlig Asbjørn, der har fået det at vide. En dame, en bogholder fra Jylland, som Asbjørn kender, som kom over til den her Randy Clark-konference. Og vi har fået rigtig mange reaktioner bagefter af folk, der blev helbredt. Dejlige helbredelser, fantastiske helbredelser, nogle af dem. Og det var fint. Det var noget af det, vi gerne ville med konferencen. Men noget af det, vi også ville, det var det, vi kaldte impartation. Altså det, når der bliver lagt hænder på, at man så gaven bliver givet videre. Og den her dame, som var, så vidt jeg kan forstå, lidt indadvendt, som mange bogholdere jo er, talfolk, så hun ville gerne have det her. Så hun gik op foran, og i det, at Randy Clark går forbi, rører han lige ved hende, og så går hun ned, som så mange gør. Og tager i øvrigt, oplever ikke noget, men tager hjem. Og så nogle tid efter, så ringer hun til Asbjørn og siger, det her med overførelse af sådan en gave, det fungerer ikke for mig. Jeg har bedt for 23,
og det er kun de 18, der er blevet helbredt. Og nu kan jeg så forstå, at hun ringede igen for nogle få dage siden, og nu er hun over 50. Hun har bedt for, at der er blevet helbredt. Så og hun er ude om aftenen. Er det i weekenderne, Asbjørn? Ja, fra i aften, fra 22 til 02 nat i Silkeborg. Så går de ud på gaderne, der møder folk og beder for dem, og oplever fantastiske ting. Så oplever så også folk, som ikke har det der drive, ikke har den udadvendthed, som når de bliver rørt af Gud, så får de det, og så kan de ikke lade være, så kommer de ud. Og når først man går ud og beder, så kommer Gud. Så reaktionerne kommer. Og vi får hele tiden, noget af det første, Asbjørn gjorde i dag, da vi kom, det var at vise mig en sms, de har fået med 2 pragtfulde hænder fra helbredet som mere. Så der sker noget, også i vores land. Og det synes jeg er fantastisk. Og det var, den ene del af det er, at det var, når der var amerikanere på besøg, der lagde hænder på folk. Men det var ikke bare det. For nu er det altså danskere, der går rundt og beder for andre. Så det kan ske. I dag vil jeg tale lidt om Ananias. Ananias skynder sig igennem de smalle gader i Damaskus. Hans tætte, stridende skæg kan ikke rigtig skjule hans alvorlige ansigt. Vennerne kalder på ham, når han passerer, men han stopper ikke op. Han går for sig selv og mumler, Saul, Saul. Nej, det kan ikke være sandt. Han undrer sig over, om han nu har hørt rigtigt fra Gud. Har han forstået vejledningen rigtigt? Skal han vende om? Skal han gå tilbage og informere hans kone? Skal han stoppe og fortælle nogen, hvor han er på vej hen? For hvad nu, hvis han aldrig får lov at vende tilbage? Men han stopper ikke. Venner ville måske kalde ham i fjols. Hans kone ville sikkert sige, at han ikke skulle gå. Men han må gå. Han tramper afsted videre gennem flokke af kyllinger, tårnhøje kameler og små æsler. Han går forbi skrædderens butik og reagerer ikke på venners hilsen. Han fortsætter, lige til han når ned til den gade, der kaldes den lige. Krogen har lave buer og store værelser med madrasser. Det er rigtig god Damaskus-standard her. Det er stedet, hvor enhver betydning og enhver med magt ville vælge at bo. Og Saul, han har begge dele. Betydning og magt. Ananias og de andre kristne i Damaskus er forberedt på ham. Nogle af disciplene har allerede forladt byen, og andre er gået i skjul. For Sauls ry som en kristen morder er løbet forud for ham. Men ideen om Saul som en Jesu efterfølger, nej. Og alligevel var det budskabet i den vision, han havde fået. Ananias ser synet for sig igen. Stå op og gå ned til gaden, der hedder den lige, og spørg i Judas hus efter en, der kaldes Saulus fra Tarsus. For se, han beder. Det var budskabet i synet. Og der bliver også sagt i visionen, at Saul har, når han beder i en vision, set en mand med navn Ananias komme ind og lægge hænderne på ham, så han kan få sit syn igen. Ananias tænker og kan næsten ikke få vejret. Det er ikke muligt. Og han minder Gud om Sauls hårde hjerte. Jeg har hørt fra mange om denne mand, hvor meget skade han har gjort dine hellige i Jerusalem, står det i Apostlenes Gerninger. Saul en kristen. Umuligt. Ja, måske en gang, når skildpadder har lært at danse. Men Gud er ikke parat til det her drilleri. Gå. Gå, for han er et udvalgt redskab til at bære mit navn. Frem for hedninger, konger og fra Israels børn, står der. Ananias gentager ordene, mens han går. Navnet Saul, det passer ikke for godt sammen med udvalgt redskab. Saul morderen, ja. Saul kritikeren, det er også okay, det passer også. Men Saul, et udvalgt redskab. Ananias ryster på hovedet ved tanken. Nu er han halvvejs ned ad den lige gade, og han overvejer seriøst, om han skal vende rundt og gå hjem. Han ville måske have gjort det, hvis ikke de 2 vagter havde fået øje på ham. Hvad bringer dig her, råber de. De er på vagt. Deres ansigter er alvorlige og bekymrede. Ananias ved, hvem de er. Det er soldater fra templet. Det er rejsefæller af Saul.
Jeg er her for at hjælpe rabbinerne. De sænker deres spyd. Vi håber, du kan. Der er sket noget med ham. Han spiser ikke, og han drikker ikke. Og han taler næsten heller ikke. Ananias kan ikke vende tilbage nu, så han går op ad stentrappen. Vagterne træder til side, og Ananias går ind. Han gisper måske ved det, han siger. En mager mand, der sidder med korslagte ben på gulvet. Hulkingen med tørre læber og rokker frem og tilbage og stønner en bøn. Hvor længe har han været sådan, spørger Ananias. 3 dage, lyder svaret. Maden på tallerkener og vandet i koppen er urørt på gulvet. Hans øjne stiger ud af hulerne, ud mod et åbent vindue. En underlig film dækker det. Saul vifter ikke engang fluerne væk fra sit ansigt. Ser ingenting. Ananias tøver. Hvis det her er et setup, så er han historie. Hvis det ikke er et setup, så er øjeblikket historie. Det her møde, det fortjener noget særligt. En trommevirvel, eller måske en glasmosaik i et kirkevindue, eller nogle bøger. Vi kan lære rigtig meget af Saulus, den stedige Saulus, og af den disciple, som tog en chance med at gå ned til ham. Jeg tror alle vi kunne forstå Ananias modvilje mod at kontakte Saulus. Saulus så de kristne som kurerer for en pest. Han stod i nærheden af det ypperste præsten under Stefanus retssag. Han vågede over stenkasternes tøj, da de slog Stefanus ihjel. Han nikkede godkendende ved Stefanus død. Og når sandhedsrigen fremover havde brug for en hitman, der kunne ramme de kristne, så trådte Saulus frem, frivilligt. Han blev dødsengel. Han slog ned på de kristne i et stort raseri. Han forfulgte Guds kirke og forsøgte at ødelægge den. Ananias vidste, hvad Saulus havde gjort mod kirken i Jerusalem. Og nu var det tiden, hvor han skulle lære, hvad Jesus havde gjort ved Saulus på vejen til Damaskus. Turen til Damaskus var Saulus idé. For byen havde set et stort antal omvendelser til kristne. Og da det nåede Saulus, så indgav han frivilligt en ansøgning. Send mig. Så den brændende unge hebræer forlod Jerusalem på sin første missionsrejse. Fast besluttet på at stoppe kirken. Rejsen til Damaskus var lang. Over 200 kilometer. Saulus red sandsynligvis på en hesteryg og forsøgte omhyggeligt at undgå de hedenske landsbyer på vejen. Det var en hellig rejse, og det var en varm tur. Lavlandet mellem Mount Hermon og Damaskus kunne smelte syd. Solen ramte som spyd, og varmen lavede bølger ude i horisonten. Et sted der, på de tørstige spor, der slog Jesus Saulus til jorden og spurgte ham: Saulus, Saulus, hvorfor forfølger du mig? Saulus klemte næveren ind i øjenhulerne og faldt ned på knæ og sænkede hovedet mod jorden. Hvem er du, Herre? Og Herren svarede: Jeg er Jesus, ham som du forfølger. Da Saulus løftede hovedet for at se, var han blind. Han havde et tomt blik som en romersk statue. Hans vagter ilede til hjælp, og de førte ham til Damaskus og hjalp ham ovenpå. På det tidspunkt, da Ananias ankommer, da den blinde Saulus begyndt at se Jesus i et andet lys. Ananias kommer ind og sætter sig på stengulvet. Han tager den forhenværende terrorists hænder og mærker, at de ryster. Måske ser han også sværdet og spydet, der står over i hjørnet. Men nu indser Ananias, at Jesus allerede har gjort arbejdet. Ananias skal bare vise Saulus det næste skridt. Bror Saul, hvor velgørende må det have været for Saulus at høre de ord. Måske har han ret. Jeg ved, hvad han har tænkt, mens han har ventet på Ananias. Bror Saul, Herren Jesus,
som åbenbarede sig for dig på vejen, da du kom hertil. Han har sendt mig, for at du kan få dit syn tilbage, og for at du kan blive fyldt med Helligånden, står der til søen. Tårerne flyder som en flodbølge. Skældene løsner sig og falder væk fra øjnene. Saul blinker og ser sin nye ven. Inden for få timer efter det her, der træder han ud af dåbsvandet. Inden for få dage prædiker han i en synagoge, den første af 1000 prædikere. Saulus bliver hurtigt til Paulus. Og Paulus prædiker fra højene i Athen. Han skriver breve fra cellerne i fængslerne. Og han inspirerer kristne og teologer helt op til vores tid. Gud brugte Paulus til at røre verden. Men først brugte han Ananias til at røre Paulus. Har Gud givet dig en lignende opgave? Har Gud sat en Saul i dit liv? Der var en mor, der for nylig talte om sin søn. Han sidder inde i et maksimum sikkerhedsfængsel for røveri. Alle andre, også hans far, har opgivet den unge mand. Men hans mor har et andet syn. Hun mener, at hendes søns bedste år stadigvæk ligger foran ham. Han er en god dreng, siger hun fast. Uanset hvad der kommer frem af hans opførsel, siger hun, han er en god dreng. Jeg beder for ham. Når han kommer ud, vil han gøre noget ud af sit liv. Her har vi en anden Saulus og en anden Ananias. Jeg læste også om en mand, der netop havde fejret sin 50-års bryllupsdag. Han var bevæget, da han beskrev den helgen, han havde giftet sig med. Og det fjols, som hans kone havde giftet sig med. Jeg troede ikke på Gud, og jeg behandlede ikke folk med respekt, siger han.